Efter 10 minutters pause, og kandidaterne har byttet ud med hinanden, skal vi til flere spørgsmål fra vælgerne. Vi har et vælgerspørgsmål på video. Et land, som forsyner sig selv med fødevarer, kan bedre blive selvstændigt for fremtiden. Men der er langt til, at vi bliver selvforsynende med fødevarer. Og jeg vil gerne høre, hvordan man vil bane vej for, at det bliver lidt bedre. Der er alt for få indhandlinger af lam og får, fordi at vi også køber lam og får fra andre lande, som vi importerer. Det er altså for få indhandlinger, der er grønlandske lam og får. Der bliver færre og færre lam og får i Grønland. Og det giver en masse udfordringer for dem, der ønsker at starte op som fåreavlere her i Grønland. Og vi skal huske på, at vi også bruger en masse forskellige udgifter til driften af fåreavl, til maskiner og foder og mange andre. Men priserne, som når vi indhandler kødet, det følger jo ikke rigtigt med. Er der nogle kandidater, som vil øge fåreavlproduktionen den kommende valgperiode? Det var en fåreavler fra Sydgrønland, som stillede spørgsmålet, og hvem vil svare som den første? Aslak Jensen. Hvem vil være med til at udvikle forhold og erhvervet? Vi skal have alle partierne med, når vi skal udvikle fåreavl. Det handler om uddannelse af landbrugserhvervene og uddannelsesmuligheder. Vi bliver nødt til at udvikle uddannelsen og også mulighederne for at nedsætte sig som fåreavler, lige så vel som der også bør være mulighed for at optage lån. Vi ved jo, at erhvervsstøtte udlånsmulighederne ikke er en realitet i dag. Så vi vil gerne være med til at oprette en bank, hvor man kan låne penge til den slags. Og ikke desto mindre, så kan vi ikke komme udenom, at der skal bygges veje mellem de forskellige forholdere rundt omkring. Vi har et stort ressourcepotentiale, og også med hensyn til grøntsager og mange andre ting, som der kan dyrkes af landbrugsafgrøder. Det skal vi satse meget mere på. Naja Nathanielsen. Hvad vil I gøre for at øge forholdererhvervet? Tässä imminut bedersornissatinut annertunerusum bisoqarnissa soqutigisoruissuarput. Tässä inustissarsiutitut isigigaan yaamma nerisassaqartitsinissa eqqarsaatingalungu annerusumi qanu iliusaqartariaqarpungun. Tässä siornatigut nunaateqarnermu tungatillugu ataatimiittaliarsuup innersuussutaissuli iluami aalluneqarsimangillat taakkuwa qiviaqqittariaqarpagut taamaattumik parti allat ilaga peqatigalutigit qimmerluortariaqarparput. Skal vi have flere fåreavlere og bedre støtte? Hvad mener jeg, der så? Uanset hvilket erhverv det drejer sig om, så vil vi gerne støtte op om den udvikling, der er nødvendig. Og vi vil gerne stå i front for at støtte op om landbrugserhvervene og fåreavlerne. Man har blandt andet talt om, at der er udfordringer i forhold til generationsskifte ved fåreavlerne, hvor der er for mange barrierer for at overtage for næste generation, så det skal vi have kigget på. Og vi skal også gøre, hvad vi kan for at forædle yderligere de lamme- og fåreprodukter, vi kan producere herhjemme, så vi kan få en bedre pris. Pelle Broberg, Nalerak. Skal vi have flere fåreavlere, mere fåreavl?
og flere støttemidler fra det offentlige. Hvad vil I gøre? Først vil jeg sige, at det er altså vigtigt, at vi ikke sidder og vejrer med vores partiflag på det her. Det, der er vigtigt, det er jo, at vi ser på, hvad vi kan gøre for at udvikle fødevareproduktionen i Grønland. Og vi mener, at vi skal bane vej for disse ting for fremtiden. Altså, vi har jo haft nogle udfordringer i forhold til corona, hvor det kunne være besværligt at få fragtet fødevarer frem og tilbage. Altså, vi synes ikke, at man skal stoppe op, men tværtimod skal vi satse på at øge udviklingerne inden for de her landbrugserhverv, fordi det er utrolig vigtigt, udover at vi også får noget mere hjemmeproduceret mad, vi kan købe. Så I bakker op om opbakningen til foravlerne. Ja, det vil vi gerne, og vi vil også gerne give mulighed for gældssanering, lige så vel som vi også synes, det er nødvendigt at der tilbyde efteruddannelsesmuligheder for landbrugsfolket. Nunattaqitornais kandidat. Er I også med på den? Ja. Vi har jo forskellige regioner i Grønland. Vi har fåreavlsområder, landbrugsområder, og vi har flere andre områder. Altså, jeg mener, at man har en 20-30 års plan for udvikling af landbruget i Sydgrønland. Og der snakker man mest om, hvilke fremtidsudsigter der er for de enkelte fåreavlere og landbrugere. Vi mener heller ikke, at det skal gøres besværligt med generationsskifte, hvor man kommer til at arve for eksempel en gæld, som den tidligere ejede havde. Så vi mener, at der skal forskellige indsatser til for at gøre det nemmere. Nive Olsen, Demokratit. Man siger, at det er nødvendigt at udvikle fåreavl og landbruget. Bakker I op om det? Det, vi skal være dygtigere til, det er at tænke i økonomiske baner. Og det, vi skal se på, vi har jo set, at der er blevet færre og færre fåreavlere. Og det kan vi jo ikke sige imod, men altså, men vi ser jo bare på, at der bliver færre og færre, til trods for, at vi ønsker at støtte op om den, når vi giver bevillinger og tilskud i store beløbsstørrelser. Der er en årsag til, at der bliver færre og færre fåreavlere. Og derfor så må jeg alligevel sige, at fåreavlerne er jo hårdt arbejdende folk. Og lad os så få nogle af de unge, som ikke ved, hvad de skal gøre, få dem rekrutteret ind til landbrugene. Og selvfølgelig skal vi se på de forskellige landbrugstilskud, der kan komme på tale, og som kan være en hjælpende hånd for erhvervet. Altså hvis der bliver flere fåreavlere, eller der ved generationsskifte, så står man der med en gældspukkel som ny overtager. Vil I bakke op om, at man skal komme med nogle forskellige løsninger for det? Ja, altså jeg synes, at man skal se på, hvad det er, der gør, at vedkommende har fået kommet bagud med sine betalinger, eller har fået gæld. Men altså, vi kan jo ikke tvinge fåreavlen til at blive flere. Det, der er vigtigt, det er, at vi har fåreavl. Men det, vi skal se på, og der skal vi være kritiske i forhold til blot at uddele forskellige tilskud fra det offentlige side. Det, vi skal se på, det er, på hvilken anden måde kan vi udvikle landbrugserhvervene og fåreavlen. Så der er forskellige årsager til, at situationen ser ud, som den gør i dag. Fra Samarbejdspartiet bakker jeg op om udvikling af fåreavlen.
og landbrug. Op. Tungaviatikut. Tungaviatikut kada nunaannersussava tassaavu mamarnerpaaso. Soorunalimi siuarsaasoqartariaqarpoq. Aamma tapiissuti amerlanerusut tunniuttariaqarpagut. Tassa tapersersortariaqarpagut. Assersuutigalugun annikinnerusunik nioqqutisiorfeeqqani pilersitsisoqarnissaa takorluuneqarsinnaavu. Taakkulu nioqqutisiorfeeqqat akuersissutinik annikinnerusunik imalunni akuersissutun ajornanginnerusimmaa pissarsissinnaassaput. Taavalu soorlu apeqqut taasaa aamma taamaalilluta annertunerusum namminnerissassaatinnik nioqqutisiorsinnaalissuugut. Aamma soorunalimi ilinniartoqalertarnissaat savaatillit nunaatillilu aamma taanna aqutissiukkusupparput. Vi skal i gang med spørgsmål fra vælgerne, der er til stede i aulaen her. Det er et spørgsmål, der vedrører arbejdsvilkår for portørerne. Kære kandidater, det handler om sundhedsvæsenet. Det er portørernes arbejdsforhold. Vi har forældet, maskinel og værktøjer, han har sagt, redskaber til portørerne rundt omkring, især på de mindre steder. Hvem vil gøre noget for at fremme dette område? Det er jo vitalt for det enkelte menneske, at vi kan få en hurtig hjælp fra portørerne, når vi har brug for det. Og det handler ikke kun om de større byer, hvor der er rige muligheder, men hvad vil man gøre for at efterkomme og udligne det efterslæb på forskellige materiel, man mangler for portørerne de mindre steder i Grønland? Og hvis I bliver valgt ind til Inatsisartut, så er det utroligt vigtigt at arbejde for, at portørerne får et gevaldigt lønløft. Og jeg vil gerne høre, hvilke partier og kandidater, som ønsker at arbejde for disse forbedrede forhold for portørerne. Tak. Materiel, ambulancer, manglende ambulancer og manglende lønløft til portørerne. Tak for spørgsmålet. Portørerne i Grønland sidder med et stort ansvar i deres arbejde. Og vi ved jo også, at når vi forventer en god behandling i sundhedsvæsenet, så er portørerne de første, vi møder, og derfor skal vi sikre, at de har forbedrede arbejdsvilkår. Ser vi på det materiel, som de mangler, så leder vi jo hele tiden efter forskellige penge. Vi har så mange høje ønsker. Vi ønsker at indfri, men ingen penge til det. Og det er derfor, at vi igen fra Atassut side gerne vil styrke sundhedsvæsenet ved at sætte vores lid til rigsfællesskabets samarbejde omkring det grønlandske sundhedsvæsen. Og selvfølgelig bør portørernes lønninger følge med resten af de lønløft, der sker i samfundet. Vi ved jo, at portørerne er dem, der redder liv. De tager sig også af afdøde medborgere, og derfor så synes vi, at vi skylder dem en forbedret arbejdsvilkår og en meget bedre løn. Nive Olsen, Demokratiet. Manglende ambulancer og dårlige portørlønninger. Hvad vil I gøre? Vil I bakke op om det, der efterlyses? Tak for spørgsmålet.
Det er nogle meget vigtige erhverv og mennesker, vi ser på. Vi kan jo se, at vores naalakkersuisoq for sundhedsområdet, hvor Demokratit havde deres medlem. Og det lykkedes faktisk også at starte nogle nye tiltag op i den foregående valgperiode. Så det er noget, der er på vej i det nye Inatsisartut. Så selvfølgelig vil vi gerne love forbedrede forhold, især med hensyn til materiel. Men med hensyn til forhøjede lønninger, så vil det selvfølgelig være dejligt. Men altså, vi synes jo, at man skal være lidt tilbageholdende med hensyn til lønninger, fordi vi skal have råd til at bygge lufthavnene. Men der skal være råd til det hele. Jamen, hvad er det for en måde, I vil styrke portørernes arbejde på? Men vi har tilsidesat flere bevillinger til indkøb af ambulancer og mere materiel, som portørerne har brug for. Det kan jo ikke være rigtigt, at vi byder portørerne, som skal redde liv, ikke at have de forskellige redskaber, de har brug for. Så derfor så har vi også i Naalakkersuisut-koalitionen sikret, at der kommer forbedrede lønninger for portørerne i næste ombæring. Spørgsmål fra Jan Botter omkring ambulancer og forbedre forhold omkring det. Og i forhold til forbedrede lønninger, hvad tænker I omkring disse forhold? Siutlom ikkuyawasapu der går asing Indonesien tässä podi ajororte med tässä kisarsiarum der adugasaritital bitanoqpangi mata so idatiu asing itutsoona dimiam pitakudatllu tässä ima pok imaginnangitsok ningasarsia bitsangusus kisiani de adugas bitanorsut tässä ima pok siunnersorneqarnu qadoqatseqarneq idatiu sulinermi idatiu unamminartut aaningorniarluit tässä imaginnangitsu tässä ima pokaama portuerinang tukisiani de aamana parsimasat pilluit adugasatamakkua adugasarititassullu aaqqinnissaat aama suliarineqartariaqamuta nevi ulsinuuqarpu tässä soorunale meeqqorpoq asiangitutigut aaqqiisoqarsimasoq kisiani tässä aama soorunale me asiangitutigut aama milionerpassoornika migaatiqarsinnaalluta imaammat kissaatigineqartu aama tamaasamatunaqassappata. Tak. Og den næste, det er Peter Broberg fra Nederak omkring spørgsmålet fra. Jamen, jeg vil egentlig gerne have svaret det, men jeg blev berørt. Jeg har arbejdet som pilot og med King Air, så har jeg så også set det. Så ved jeg godt, at det har nogle meget utrolig hårde arbejdsvilkår, hvor de også er med syge og døde. Så også ser på videoen, jamen så bliver man berørt af disse forhold. Når vi ser det fra Nederlands side, jamen så vil det også være, fordi at der igennem Finansudvalget også har lagt vægt på, at man også fortsat skal gøre det. Fordi at det ikke altid nok med, at man finansierer. Og altså, der er jo også brandstationer, som også er faldet til. Jamen altså, disse arbejdsvilkår kan være utroligt hårde. Jamen, man bruger en ganske almindelig bil i Åbernevik som ambulance. Jamen altså, vi er her i storbyen nu, jamen så er det jo ting, som vi ved også er vant med, at der er forhold, som er bedre. Men det er jo samtidig også, at der blandt andet også således, at der sprogmæssigt er nogle udfordringer, og som også de andre partier også har nævnt. Det vil sige, at de også vil arbejde på en forbedret løn til dem. Helt sikkert. Altså, at vi bliver nødt til at være tidsvarende, også med lønsforholdene. Jamen altså, i forhold til disse forhold som portørerne, og så omkring deres arbejdsforhold og deres lønninger, vil de være med til også at løfte disse ting op. Tässä pisoqarsimanera ajorluinnerpoq. Tässä ima poq
ukiu 30 orput kadaallinunaanni angerlaaneqarmat peqqiniseqarfik tamannalu tassa politikikku taanna iluamik malinnaaffiineqarsimangilaq taanna ajornertorsiut nalungilarput taakkua portuerit ilaatigut atuasaritilaasut imaannaangiingaarma taakkua ilaatigut artorsaatigisarpat qanoraliortarpisigit siullermik tässä imaapot portueri taakkua aliangersimassamik atas 75 ikiorneqartaajaqarput aliangersimassamik tässä imaaport 12 tiiminik vagteqartassaput tässä imaappoq assaat amerlanutut maani nuummiatn 1000 pingasunnik sukuruoqarpoq ilaatigut taama sinerissima taassiinnarmik taamatut peqarpoq tässä imaapu tamakkuaqulakkiarsinnaaguut kissarsial pitsaanerusut aama taakkunungu tunniussinnaagutsigit periarpassat aama allissaput Nicky Kreutzmann her i forhold til de forhold, som portørerne har i Grønland, i byerne og i bygderne, og deres arbejdsvilkår. Hvordan vil I forbedre dem? Er I enige i, at I vil I være med til også at sikre disse ting? Jo. Jamen altså, jeg har set deres video, og jeg har altid tænkt på det. Hvorfor portørerne ikke har forbedret forhold, at man har ikke fulgt op med tiden. Jeg har set deres arbejde, og det er mange forskellige forhold, som de arbejder under med dødsfald og andre, som er alvorligt syge. Vi vil selvfølgelig også være med at arbejde på at forbedre disse forhold, der er for disse ting, som rapportøren arbejder med, således at det kommer til at være mere tidsvarende. Det er også for tid, at man også giver dem et lønløft, således at de kan have de gode, forbedre forhold. Så derfor så vil det selvfølgelig være spændende at se, hvad det er for nogle ting, som vi kommer til at vi på den måde også kan fremkomme med nogle forskellige forslag. Altså, vi ved godt, at det er nogle udfordringer, som portørerne har, og vi siger gerne tak til dem. I forhold til fra Siumut-tid, hvad vil I forhold til portørernes forhold omkring deres lønninger og de arbejdsforhold, som de har? Hvor der blandt andet omkring disse utidssvarende ambulancer. Hvad vil I fra Siumut-tid gøre? Først, jamen altså, vi arbejder som fiskere også og være med til også at blive berørt, når vi også har oplevet, at vi i vores arbejde som fiskere også har set døde. Så derfor så ved vi godt, at det der med, at hvis det er således, at man arbejder med disse ting, så kan det være ganske dyrt. Men vi ved jo godt, at arbejdsforholdene for portørerne er ikke det allerbedste. Jeg har selv opvokset i en bygd, så derfor så er jeg bekendt med, at det er nogle faktisk dårlige forhold, som de arbejder under. Jeg tror, at man bliver nødt til, at der skal et samarbejde til, fordi at de udgifter, som vi skal finde, som skal dækkes, vi bliver nødt til at samarbejde omkring disse forhold. Så derfor så kan vi har lavet utrolig mange ting, som vi har lovet, der skal forbedres, men vi bliver nødt til at fastholde, uanset hvordan. Vi bliver nødt til, at vi skal have råd til at have et menneske, som også skal kunne være i centrum. Så vi bliver nødt til at arbejde. Det kan ikke være sandt at se på et menneske, som falder om, at hvis det er således, at en, som prøver på at hjælpe os, som også bliver træt af det, jamen altså, samfundet bør altså lægge større vægt på deres forhold. Det første spørgsmål har vi haft det her, og går videre til det næste spørgsmål. Og det næste spørger, det er som vi i Maldusen, det er omkring mobning, der er et spørgsmål.
Jeg har oplevet mobning siden, da jeg var barn, og jeg senere hen, så blev jeg jo så afhængig af misbrug af forskellige ting. Og på den måde, så har jeg også tænkt på selvmord. Men heldigvis, da jeg kom op, så bed jeg tænderne sammen, og jeg kunne rejse mig op igen. Og jeg kunne lægge det bag mig. Og jeg kan således også sige, at der er ikke nogen, som kan vælte mig, fordi jeg har rejst mig. Det, som jeg tænker på her, det er vores børn. Vores børn mobber hinanden på mange måder. Altså, jeg ved det, fordi jeg arbejder med mig selv. Altså, det der med at leve som en voksen, det er jo noget, som også bliver grundlagt i barndommen. Altså, det der med, at de voksne er nogen, som måske er med som også er med som kandidater her i valgkampen, så mobber de. Altså derfor så vil jeg gerne spørge, fordi at det også bærer spor til vores børn. Nu træder I frem. Vi skal gerne vil have et samfund, som er sunde. Vi er så få i vores generation. Altså vi er ved at gå til af mobning. Hvad vil I gøre omkring den situation, for at kunne nå et sundt samfund? Niveau Olsen fra Demokrater, du har markeret først. Det spørgsmål fra Leif, hvordan vil I gerne nå et sundt samfund? Først så vil jeg gerne takke til Leif Emanuelsen for spørgsmålet. Og tak, fordi at du også på den måde har været et forbillede for at kunne løfte dig selv op. I dag er det jo således, at vores børn lever midt i noget, som vi ikke kan acceptere. Altså for alle, der hører, for alle voksne og alle grønlændere. Vi bliver nødt til at sige, at vores børn og deres måde at gøre, det er jo noget, som vi former. Det er jo os, som er forældre. Hvordan vi lever, hvordan vi taler. Vi bliver nødt til at stoppe den måde at leve på, således at vi kan gøre det. Altså dem, som er dygtige, altså prøv også at nedgøre dem, således at de falder. Altså hvis de bare havde, vi har et problem som et samfund, som vi bliver nødt til at løfte op. Altså bare åbne på Facebook, så kan I se, hvilken mobninger der sker. Og det er jo noget, som vi giver videre på den måde til vores børn. Og hvis vi sandelig også skal blive selvbærende, så har vi altså en opgave foran os, uanset hvem vi er. Så bliver vi nødt til at være forbilleder for vores børn, at vi aldrig skal nedgøre og mobbe andre. Vi bliver nødt til at se på hinanden. Jeg har selv børn, jeg er forældre. Og hvordan er det, at vi lever som voksne? Der var et barn, som var med til en ting, som var med til hundeslæde ved dem, som blev mobbet, så havde man så skudt deres hunde. Og det næste, det er Aslak Jensen. Et sundt samfund. Hvis det er således, at vi skal have det, hvad er det, vi skal gøre? Og det er jo noget, som Leif Emanuelsen spørger til. Hvad er det, vi skal gøre? Forebyggelse er jo noget, som vi skal gøre. Desværre det er jo et faktum, at der i hjemmene, uanset hvor vi er i Grønland, så bruger man utrolig meget alkohol. Altså, det er på tide, at de voksne også tager ansvar omkring disse ting. Vi bliver nødt til at tage hensyn til den næste kommende generation på, hvorledes at de skal gøre det. Altså, hvis vi skal løfte dem op, således at man ikke skal undgå mobning hos dem, jamen, så skal vi have forebyggelse, og det er jo noget, som vi skal bruge. Altså, vi bruger utrolig mange midler til, for eksempel i forbindelse med at løfte folk fra misbrug.
Men altså, hvis vi ikke allerede fra barndommen ikke løfter børnene, så vil problemet fortsætte i fremtiden. Altså uanset om det så er forskellige forhold omkring misbrugsproblemer, jamen så er det nødvendigt, at barnet forstår, at det er vigtigt, at man skal gøre. Det vil sige, det er vejen for at lave en det er forebyggelse. Altså, det er jo det der med omkring, at det er nok med forebyggelse. Men vi ved jo godt, at mobning er jo altid noget, som har for, når jeg ser på min egen barndom, da jeg var dansk, jeg kom til Grønland som grønland, og altså, jeg var mobbet, og derfor så er jeg begyndt at bruge det grønlandske sprog, fordi jeg ønskede ikke, så har jeg lært det grønlandske sprog. Og jeg kan sagtens også tale østgrønlandsk. Med hensyn til Leifs spørgsmål, et sund befolkning. Altså, det blev sagt, at drillerier og mobning, det er jo noget, der har foregået altid. Sådan var det også, da vi var børn. Altså, er man lidt for tyk, så kan man også blive drillet. Og det har jeg selv været igennem. Så på den måde, så blev min selvtillid meget lille. Men jeg har krævet meget af mig selv. Jeg har måttet stive mig selv af, og nu stiller jeg op til Inatsisartut. Jamen, hvad vil I så gøre ved mobning? Altså, først må man jo se på folkeskolen og eleverne. Da vi som forældre oplevede, at vores børn begyndte at mobbe hinanden, så samlede vi forældrene i klassen. Og vi forsøgte at tage fat i ondets rod fra starten af, og det har åbenbart hjulpet, fordi de forskellige elever, som var udsat for det her, de er kommet over det. Så det handler altså om at gribe fat med det samme. Fordi det handler også om, at vi skal se på følgerne af at blive mobbet, og på den måde så er det forældrene, som skal være skruet på og robuste og oplære os til at forstå, hvordan og hvorledes de skal gribe situationen an. Hvis vi skal have et sundt befolkning, og vi skal være fri for mobning, hvad skal man så gøre? At det er sundt? Altså, et sundt befolkning handler jo også om en sund mental og åndeligt liv. Atassut har arbejdet i mange år med borgeren i centrum, og det vil vi gerne fortsætte med. Vi mener, at der skal være mange flere pædagoger i børneinstitutionerne og de forskellige steder, hvor der mangles pædagoger, således at vi kan få antallet af pædagoger hævet, lige så vel som at det vil få en gunstig effekt på børnene. Der er en masse mennesker, som bliver udsat for mobning, som kæmper med disse problemer i rigtig mange år, langt op i voksenalderen. Det underminerer den enkeltes selvtillid på mange forskellige måder. Altså, nu skal vi også se på os selv. Hvis vi møder en borger, som kun taler dansk, jamen så har vi straks en ikke venlig holdning over for vedkommende, og vi latterliggør måske vedkommende. Og det skal vi altså holde op med. Vi skal begynde at sige velkommen, og der er plads til alle her. Pelle Broberg. Vi har mange problemer og udfordringer med rusmidler, og det er blandt andet derfor, at vi har den mobning i samfundet. Tak for, at du stod frem og sagde disse ting.
du er en rollemodel for andre. Selvfølgelig kan vi diskutere politik i de forskellige partier, og vi ved ikke engang, hvordan vi skal finde hinanden i forhold til at drøfte vores politiske udvikling frem mod selvstændighed. Vi ved også, at der ofte kan være drillerier og mobning, som ikke går på sproglige færdigheder eller mangel på samme. Det kan jo også være, at man har en anden dialekt, der kommer et andet sted fra osv. Det handler om, det er den mere fatale form for mobning og udstødelse, der foregår. Altså almindelige drillerier, det skal der være plads til, så længe det ikke er og grænseoverskridende selvfølgelig. Vi har sagt tidligere, at vi har stillet os meget neutralt over for, hvad andre partier ønsker at gøre. Vi har bare sagt, at vi er samarbejdsvillige. Hvis I kommer med noget på banen, jamen så er vi der. Og derfor så mener vi også, at det er politikerne selv og kandidaterne selv, der skal stå i spidsen for, at det kommer mobning til livs. Med hensyn til en sund befolkning, hvad skal vi så gøre? Siultab med life imod ryassungun. Das baquminartuinartitsinerput ааллартерерникууор таманна тасса ааққиссутиссаник инассатақартуссаа пингиттоорани соорналими суут инуунермин налеқартитагут меэққа микинеранингааник илинниартиннеқартариақарпут аама илинниутаасариақарпут соорналими аама уқаатсини атуинерпут эққарсаатигисариақарпарпут исианнимассаккут аама алла ajornartorsiu tassa persuttaanерсуақ тааннаама канерилиусақарфигисариақарпарпут меэққа исигиннаартууппут меэққа илинниаақарфигиваат тасса тамак унитсиннеқартариақарпут таамаатуми аама оқартариақарпугут илалуаринниттарнери тассааппут тамаккулинга ассиингиттуник ааллаавеқартут. Hvad vil samarbejdspartiet gøre? Nadungivi paaqanuiliortariaqartungun tassa makkua peqqutigalugit qineqqusaarpunga tassa kalaal inuiaqatigiinni najuaqartuuvunga imatullu aama atungaqartinneqarlunga tassa ilaluarineqartaqaanga assut qingasaarneqartarlungalu pingitsuungiivilluta ilaluarinnittarneri tamakkua qingasaaruttarnerillu unitsittariaqarpagut tassa sorpassuusinnaapput peqqutigineqart ilaluarinninnissamut oqaatsit imalun oqaatsin atuisinnaanginneq allatullu pissuseqarner таамааттумик сулеқатигиситисунингаанник оқалоқатигинниссақ аққутиссату исигиварпут тасса оқалоқатигиллуарнерусариақарпугут тасса сорпассуит кивиттариақарпагут илиниартитаанери питсаанерусут аллаллу ассерсуутингалугу меққа атуарфиини синааккути питсаасут писариақартиннеқарпут мааннаккутуллу илиуиннарутта тасса кикку тамарми сумигиннарпагут. Mens vi snakker om mobning, så vil jeg gerne spørge jer. Vi ved jo også, at der sker mobning blandt politikere. Det er ikke kun blandt børn, blandt unge. Folkevalgte mobber også hinanden. Kan I love over for hinanden, hvis I bliver valgt til Inatsisartut? Og du sagde blandt andet, Pelle Broberg, at det er vigtigt at fremstå som et godt eksempel selv. Nive Olsen,
Jamen, det er utrolig vigtigt, at vi alle sammen øh, optræder forbilledeligt. Og nogle gange så oplever jeg jo selv, at jeg bliver lidt mobbet, når jeg står på talerstolen, fordi nogen kan sidde med skæve smil og ligesom forsøge at påvirke mig som taler. Altså, hvis det er, at vi opfører os sådan over for hinanden, så hæmmer vi jo hinanden. Og det er blandt andet derfor, at vi har så meget vrede i samfundet. Det nytter ikke noget at arbejde i politik, hvis det er, at vreden ligesom er den førende kraft i debatterne. Det synes jeg, vi skal være påpasselige med. Kan du love, hvis du bliver valgt til Inatsisartut, at du vil være med til at stoppe mobning? Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at stoppe mobning sammen med mine partifæller og sammen med andre folkevalgte. Det vil vi. Vi vil stoppe mobning i samfundet. Naja Nathanielsen, vi hører, at det er et stort problem med mobberi. Vil du love, at du også selv vil være rollemodel? Tässä politiikkipillungu maaniippungut tässä aqissutissanik ujartuilluta maaniippungut immitsin tikkuartuinnarnata kisiani aamma isiginnittuulluni aamma uqartarnissaq tassami oqarnissa aamma pisariaqarpoq tamatta akisussaaqataavungut quyanaq. Pelle Broberg, kan du love at være forbilledelig? Vi skal alle sammen passe på, hvad ord vi siger, og hvordan vi taler. Jeg er lidt ked af at høre, at der er nogen, der synes, at vi ikke har gjort noget for at modarbejde mobning. Det er altså en svær situation, vi har stået i tidligere. Men vi kan komme videre, og vi kan også føre bedre debatter. Og det ønsker vi at fortsætte med at være med til, at debatterne kan være livlige uden at støde nogen. Hvis du bliver folkevalgt til Inatsisartut, vil du så love noget? Ja, det at blive mobbet, det gør ondt. Det er ikke sjovt. Og derfor så er der ikke nogen grund til at fortsætte med at mobbe. Selvfølgelig skal vi tage ved lære af det gamle, de i gåseøjne gamle Inatsisartut medlemmer, men jeg tror på, at vi kan gøre det bedre. Ove Thomasen, hvis du bliver valgt på vegne af Dasut, vil du være med til at stoppe mobning? Altså, vi skal huske på, at Inatsisartuts talerstol er en af de vigtigste talerstole. Og selvfølgelig skal politikerne, der står der, fremstå som forbilledelige eksempler på, hvordan man opfører sig ordentligt, uanset hvilket parti man kommer fra. Altså, vi oplever jo ofte, at når der er politiske uenigheder, så forsøger den ene part at vælte den anden part, og så kan det godt blive sådan lidt grænseoverskridende. Illit amma qingasaaruttarn unitsinniarpiuq aap tässä sorpassui amma pisarput ingammi politiikerit qinikkatut inisissimalerani taava sorpassui teqeqquini pisarput kisia taamaattorli sumaqarpunga inatisartuninniaraani amma qinikkatut inissinniaraani isitigut qiviarsinnaasariaqartugut. Hvis du bliver folkevalgt, vil du så også love, at du vil stoppe mobning, som de andre har sagt. Hvis man skal være politiker i Grønland, så bliver man nødt til at være en rollemodel, især når man skal op på landets fornemmeste talerstol. Og selvfølgelig skal man ikke mobbe nogen, der står der. Det passer ikke i den situation, og det vil vi fra Siumut gerne være med til at gøre bedre. Nu har vi jo så gennemlevet de næste 45 minutter, og vi skal så igen have 10 minutters pause, så kandidaterne kan bytte ud.
Så vi er tilbage igen om 10 minutter.